efter man har installeret Nokia PC Suite, så når man åbner det, så kommer den her boks frem, og her skal man så trykke på den, hvor der står beskeder. Når man trykker på den, så kommer det her Nokia Communicator Center frem, og det er herinde, hvor man kan se indbakken, og nu har jeg så allerede fået nogle e-mails, men ellers, hvis jeg skulle oprette en ny besked, så trykker jeg på den her noget, hvor der er sådan en stjerne på. Så går jeg ind og tager min annoncetekst, der kopierer jeg lige Ctrl A, Ctrl C og Ctrl V for at indsætte. Den er 160 tegn, og det kan man kigge heroppe. Og så går jeg ned, hvor jeg har min nummer i mit Excel-ark, så er helt op fra, hvor jeg musen nede og hiver den ned til 500 nummer. Ctrl C, og så kan jeg gå herind, hvor der står 20, og så har jeg 500 nummer indsat. Så trykker jeg send, og så, nu gør jeg det ikke lige, fordi den skal ikke lige sende, men når jeg trykker send, så står den så og tænker, og så tager den cirka 10 minutter for at uploade færdig, og så ligger beskeden over på telefonen, og så ligger de i udbakken og sender sig selv. Så efterhånden som de bliver sendt, så vil der komme beskeder ind i indbakken, og de e-mails om aftenen så ved at holde control nede, først markerer jeg lige en, og så holder jeg control nede, så kan jeg nemlig trykke på flere. Nu tager jeg bare nogle stykker her, hive dem ud, så går jeg op i filer, går under eksport, og så kan jeg nemlig gemme det som et Excel-ark. Så jeg skriver her mit navn, dit navn selvfølgelig, og så skriver jeg datoen, altså nu er det 25.03.09. Så trykker jeg igen, og så bliver der 5 beskeder eksporteret. Så går jeg ind i mappen, hvor jeg har gemt den, og så åbner Excel-arket, og så ser Excel-arket således herud. Det jeg så skal gøre, er at slette det her datoen. Jeg kan slette det her SMS delivery. Og som I kan se, så står der 45 foran. For at kunne fjerne det 45, så trykker jeg Ctrl F. Og så går jeg ind under Replace, eller Erstat. Så trykker jeg 45. Så går jeg ned i Erstat med, eller Replace with. Så laver jeg et tegn, det kan være en firkant for eksempel. Og så trykker jeg Replace All. Grunden til, at jeg erstatter i første omgang med en firkant, det er, hvis der nu var et nummer, hvor der var 45 herinde i midten, så var det også blevet fjernet. Så nu hvor de her firkanter erstatter, så kunne jeg så se, hvis der er en, hvor den stod i midten, og på den måde så kan jeg lige fylde ud med en 45. Så på den måde alle, der er 8 numre hele vejen op, og en firkant lige her straf. Så når jeg kan se, at der passer der er 8 numre, så går jeg ind i Replace, så sætter jeg nu, at nu skal den finde firkanten, men den skal erstatte med ingenting. Så trykker jeg Replace All, og så har jeg numrene. Så tager jeg min mails, Ctrl X, det er ligesom at klippe, og Ctrl V, så indsætter man. Så kan I se, så har jeg mailsene her, og jeg har numrene her. Nogle gange i mailsene, så skriver de, min mail er, og så mailen, og det er vigtigt, at man går ind lige og fjerner det. Eventuelt så er der nogle mellemrum nogle gange, eller også er der nogen, der skriver snabelag, i stedet for lave snabelag, og det skal man også lige lave snabelag. Men ellers kan jeg gemme den, og så skulle det være helt okay. Og sende den om aftenen.